Hej, velkommen til. I dag sidder vi inde på Hypixel Skywars, og jeg var lige startet på den anden, men så jeg fandt ud af, at jeg ikke havde optaget, så vi prøver der bare igen. Så vi kan altid prøve en gang til. Lad os hoppe på det nu. GG. Rip, så faldt jeg ned. Raymond, derfra. Jeg kom sådan ned. Det er simpelthen ikke. Nå. Vi prøver det bare igen. Men husk at smide et like. Det vil gøre mig rigtig glad. Jeg startede for 3 dage siden nu. Og den her video bliver ikke så lang, fordi jeg skal også lave alt muligt andet. Jeg er lige kommet ind fra skole. Og nej, jeg går ikke i skole så længe. Jeg har været alle mulige steder henne i verden, så det er derfor jeg ikke kunne lægge nogen video op til jer nu. Men jeg er så glad for de 4, der har abonneret på min kanal. Og jeg vil gerne blive ved med at sub til min kanal. Det betyder utroligt meget. Og jeg håber min mic er blevet højere på min video. Fordi der er ikke været på alle mine videoer. Så tror jeg ikke engang kildet Rip. Så må det være ramt ham. Ej, det var ham derovre. Ej, det var ham derovre. Rip mig. Jeg drikker bare den her. Hvad går vi lige her? Rip igen. Vi prøver det bare igen. Jeg har ikke fundet det skrevet, så den sidste video jeg lagde op, så jeg håber at de irriterer alt for meget, det går så godt. Men jeg kan da prøve at vinde det game her, fordi nu vil jeg vinde et game. Det er ham, der er død. Godt, nu fik jeg den skær. Og no makro. Shit click. Ja, det er sgu. Nu skulle vi ikke så meget over sådan. Ej, Rip, jeg lagger totalt. GG hacks. Kan I lige skrive det der i kommentarerne, om det var hack, fordi jeg føler virkelig meget, at det var hack. Eller lagger, jeg kan aldrig også bare skrive. Og hvilken klik var det, jeg spillede med sidste video? Og var det ikke på tirsdag? Nå, ja, vi prøver bare at tage et game til. Jeg har allerede rundet de 4 subscribers på 2 dage, og det er jeg virkelig taknemmelig for. Så jeg håber, jeg vil lave en 20 subscribers special i stedet for 10. Så jeg håber, at vi bare vil sub for. Og ja, den skal nok blive med facecam, eller bliver den herinde på.
Kortspil døde. Og vi tænker altså nogle noob der bogstaver. No. Damage. Folk skal bare killes. Og hvis I vil have en mus, må I også gerne skrive det, så fikser jeg lige min Blue Yeti. Ja, hvad er det? Det. Jeg sidder bare med headset på min Migi, så ikke noget Blue Yeti herfra, men det er en god mic, den opfanger alt i det rum, hvor jeg sidder lige nu. Så jeg faktisk lidt fedt, for jeg sidder faktisk på en værelse, så i en stue. Så jeg bliver mic. Her er det. Jeg kan lige gerne komme ind på midten. Den er der. Den her video skal nok nå at så går 3 eller og fuld diamant armor. Så skal vi bare ind på midten. Jeg kan tage på den. Så klik. Nå, det går. Har I fået min overvågelse? Jeg tænker bare, at vi går mod. Tag den. Jeg tager på. Ej, rip! Fix! Vi tager sidste game. Please sig. Ej, rip. Please sig, jeg kan vinde det game her. Det 5. game i træk. Jeg vil ikke gerne vinde det her. Og det er nok, jeg har ikke spillet før. Jeg tror ikke, det er også de nye mod, der er kommet, tror jeg. Jeg har ikke spillet så meget på Hypixel lige for tiden. Jeg har ikke lige vidst, hvad jeg gerne vil spille herinde. Men så fik jeg oprettet min YouTube-kanal, og så tænkte jeg, skal vi ikke se at få optaget noget indenfor? Hypixel. Jeg tænkte, jeg kan måske lave en serie derindefra. Så tænkte jeg, kan jeg få mit første kill? Kill i video. Sådan. First kill. Okay. Jeg synes bare, at de hacker, eller det var mig der. Fix! Tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Jeg går ned i lobbyen. Sådan. Tak fordi I så med. Der er en video, der kommer op på YouTube i dag, så I kan bare gå ind og se den. Hej!